Hvad så sammen, trips her, og velkommen til en ny video på min kanal. Og i dag skal vi snakke om et meget spændende emne. Jeg elsker at lave sådan noget spændende, måske noget, der ikke er opdaget, alien. Jeg har også lavet noget om aliens og sådan noget, så hvis du er til den slags, noget mystisk noget, så kan du gå tilbage i min kanal og se nogle gamle breakdown-videoer, jeg lavede. Jeg har Area 51, og det er sådan lidt spændende, noget mystisk og sådan noget. Det her det er også lidt spændende og mystisk. Så hvis du fx har lyst til at se den serie med aliens og Area 51 og alt det der, så ligger der en video top i beskrivelsen, så hvis du kan tjekke den ud, så kan du gøre det. Men i dag skal vi snakke om noget rigtig snatsk, fordi jeg fik linket, eller jeg fik lavet sådan en kommentar her på min YouTube-kanal. Og så tænker jeg sådan her, okay, hvad omhandler det BT, hvad sker der? Og jeg vil læse lidt på det og se nogle videoer. Det er faktisk rigtig spændende område det her, fordi det der blev linket, det var noget om øen, vi skal snakke om. Og så har jeg været og googlet videre på det og sådan noget, så er der noget herfra i år af, hvor det også skulle have sket noget. Det er omkring i hvert fald her i år. Jeg ved ikke, om det er noget, der er sket her i år, eller om det er noget, der er sket for noget tid siden, men det er i hvert fald i år, der blev lavet et opslag med det, og der er blevet snakket ud om alt det her. Så skal vi snakke om den farligste ø i verden, den mest isolerede ø i verden, ukendte ø i verden, man ikke aner en skid om det. Så skal snakke om dag, fordi der findes faktisk folk, som der lever anderledes end os. Det skal snakke om dag. Hvis du kan lide en video her, så må du ikke smide et like og skrive kommentar dernede. Hvis du har lyst til at skrive nogle videoer, gør lige lave videoer, hvor I bare linker et eller andet til hele en video om det her artikel, spændende artikel eller noget, så kan du prøve at linke den, og så vil jeg gå dybt med den og snakke om det, og ses bare efter introen. Let's go. Advarsel. Den kommende video vil nok være en del mærkelig for dig. Hvis du kan lide det jeg laver og eller min sindssyge humor, så må du meget gerne skrive en kommentar og smide et like. Og så skal det hele nok gå. Så i dag skal vi snakke om det mest isolerede, den farligste i verden, og det er rigtig spændende og sådan noget, fordi så tænker jeg sådan her, er der våben ud, er der AK, er der bombe, er der atomkraftværk, eller hvad er der sådan, den her ø, den er så farlig, fordi man ser overskrifter som de her. Og så læser jeg ind på det, og jeg starter med at sige sådan her. En 27-årig mand, som hedder John Allen Chow, han døde simpelthen i en regn af pile, da han prøvede at gå ind på den her ø her. Vi kommer ind på alt det her senere, bare hurtigt forklare det her. Det er en relativt ny historie det her, som jeg kunne finde det. En af grundene til, at jeg også lavede en video, fordi det er simpelthen for mærkeligt det her. Kun 6 år gammel med manden her, og han var stærk i sin tro, fordi det han ville med at tage på den her ø her, det var, at han ville sprede det kristne budskab i den her ø. Han simpelthen tog sådan en ø her og sprede noget kristen budskab. Det vil han gøre i hvert fald. Og han skulle have skrevet i sin dagbog, inden han døde her. Skulle man ikke være vred på den, der dræbte ham? Man skulle ikke være vred på Gud, fordi han gjorde det her egen fri vilje. Og han simpelthen bare gerne sprede det budskab. Han har også skrevet i sin dagbog, han ville ikke dø, men han var godt klar over risikoen ved at tage den ø her, hvad det kunne indbære. Det skete så. Han døde i en regn af pile, simpelthen. Og så tænker man også, altså hans lig ud på øen, han ville som sagt ikke dø på øen, så hvad med hans lig? Til at starte med, så ville man ud hente hans lig, men det ville man så afblæse, fordi det simpelthen var for farligt. Og man tænker sådan her, hvor farligt kan det være, så tager der en body armor på eller noget sker der. Nu snakker vi her, for nu kommer alt det her snask om øen. Så den her ø her, den hedder North Sentinel Island. Den ligger i noget, der hedder Bengalbugten, som er en af de flere, øer, der ligger der. Og der bor nogle mennesker. Der bor måske nogle hulemænd. Der bor måske nogle stammefolk. Der bor også nogle folk. Det siges, at de måske skulle udvandre fra Afrika helt tilbage i tidernes morgen, hvor det... Ja, man udvandrer fra Afrika. Jeg er ikke så stærk på det geografi og sådan noget der, men det omkring. Og stort set, der har været gæster på øen. Vi kommer ind på det senere. Der har været folk på øen. Fleste folk, der har været på den ø her, de er ikke kommet tilbage i live. Det er en farlig ø. Det er no kidding, åbenbart. Ø her, den har sgu været urørt. Når jeg siger, at den har været urørt, så vil sige, at der ikke var folk, der er kommet til øen, sejlet en lille jolle og fisket ud foran øen for at fange fisk eller skildpadder. Når jeg siger urørt, så er det simpelthen, fordi øen har været isoleret. Der er ikke var folk, der er kommet til øen. Den har været urørt i 55-60.000 år, mens de her folk, de skulle have boet på den her ø her. Og det ligger i det indiske ocean. Indiske myndighed, der har det der sø. Og den første kontakt, der skulle have været, jeg har fået lidt mixed feelings, men det i hvert fald skulle være i 1800-tallet, hvor den første kontakt med den her ø her, den skulle være kommet. Fordi jeg har læst lidt på det, at der skulle have været sejlet ud til den ø her. Rigtig mange folk, der skulle sejle ud til en ø her, og så var der kun én af de her mænd her, der skulle have sluppet afsted med sit liv i behold og have sejlet væk. Og der snakker vi omkring 80 mennesker, der skulle have kommet ind på øen i 1800-tallet, og så var der en, der skulle have sejlet tilbage. Men så fandt jeg læst lidt mere på det og sådan noget, og der skulle have sidst, at i 1880 omkring, der skulle der være et skib, der skulle have sejlet nogle britiske personer, der skulle have sejlet ind til den ø her. De skulle have captured, de skulle have taget et par børn, et par folk, mennesker, da de tog dem og begyndte at sejle, eller hvad man skal sige, så de her folk, de var syge, og så døde de, og så valgte de simpelthen, og jeg ved ikke, om de var døde, eller om de var bare døende, så de valgte simpelthen at sætte de her børn, mennesker, af tilbage på den her ø her, som at de stjal lidt fra øen og satte det tilbage på øen. Og så kan man så sige, at det måske derfor, at hvis du nærmer dig den her ø her, så bliver du simpelthen beskudt, fordi de er simpelthen så bange for, okay, hvad sker der? Der kommer simpelthen folk sejlende i store både, der har været helikopter ude ved den her ø her. Jeg kan et eller andet sted godt forstå, at de er så bange for, hvad der skal ske, når der er så mange ting, I skal regne med. Den her ø her, de lever, det skal jeg sige nu. Jeg har sagt det senere, men jeg skal sige nu. Den her ø her, de lever simpelthen som vi gjorde for omkring 15.000 år siden. Og det er simpelthen, hvor vi gik rundt og sagde, og vi gik og hakker ting i jorden og sådan noget. Gør vi stadig nogle gange. Ja, det gør vi stadig, men det her er lidt mere ekstremt, når jeg siger det sådan her. I ved godt, hvad jeg mener. De her folk, de har nok ikke set en iPhone 10X, eller de har måske ikke set Trips' sindssyge setup. De har måske ikke engang set sådan en her. Så skal jeg regne med, hvis der kommer helikopter derude, hvis der kommer store både derude, med folk med tøj på, måske har de ting rundt om halsen osv., instrumenter, de vil måle ting med, og alt sådan noget, så kan jeg da godt forstå, at sådan folk her, som der ikke har set andet end sand, det kan tælles på en hånd, sand, vand, mad,
Det ved jeg ikke. Det kan i hvert fald tælles på en hånd, tror jeg. At det de har set. Så jeg kan godt forstå, at de her folk, de reagerer, som de gør med at skyde pile og alt muligt afsted. Men de er jo vildmænd, de er jo bange, og det der også er ved de her folk, det er jo, hvis man tror på det der med 1800-tallet, hvor der skulle være nogen, der har skulle stjæle nogen af befolkningen. En af de grunde til, at de døde eller var døende syge, det er måske fordi, at ude på den ø der, deres immunforsvar, det som der gør sådan, at vi ikke er syge og alt det der hele tiden. Vores immunforsvar, vi er jo meget, det er meget stærkere end deres i hvert fald. For det første så har vi rigtig mad og så mange ting, vi kan putte i kroppen, så vores immunforsvar bliver stærkere, bla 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 bla. Og for det andet, så lever vi simpelthen også i varme, vi har brug for det, og så videre. I skal regne med, at de boede på en ø, hvor de kun har bambus som tag, hvis I har det. Jeg har taget screenshot af den her, det her sted, og det synes, det er meget sjovt, fordi at, man kan se, at den er blevet rated. Placeringen er blevet rated 1 stjerne. Det havde jeg også rated, hvis jeg ikke havde kommet derfra i live i hvert fald. Vi kommer også ind på nogle footage senere. Jeg har footage af øen, fordi at, selvom at den her ø her, den er simpelthen så bevogtet, så fuldstændig sindssygt farlig at komme i nærheden af, så er der simpelthen også folk, der har været på øen og så videre, eller har været omkring øen og sådan noget, så det skal vi også snakke om. Og det her stammefolk, som vi snakker om, alt det her stammenød, vi snakker om, befolkningen, der hedder på øen, altså vi er danskere, de er amerikanere og så videre, og det her stammefolk, de skulle hedde, og jeg tror, det er Sentinelese eller sådan noget, befolkningen den hedder i hvert fald, det er det folkenavn, man har givet øen. Befolkningen i hvert fald er vurderet til at være den mest farlige, isolerede ø, og man advarer simpelthen, altså det er simpelthen blevet bandet at komme i nærheden af den her ø her, og vi snakker simpelthen, at der er en radius omkring øen, der er blevet lavet, fordi at man ikke må komme i nærheden af den her ø her. Og det lyder på omkring 5,6 km fra øen, må du være, og det vil så sige, at det er cirka 70 kvadratkilometer stort plads, der skal være rundt om øen. 5,6 km fra øen, det er rimelig langt, der skal en bur en pil. Ja, det er der sgu, det ved jeg ikke. Men altså, I kan få billeder op på øen, og I kan se nogle bilsmå videoklips og sådan noget, det kommer lige her, mens jeg snakker videre. Der har været folk på øen. Der blev lavet en lille minidokumentar, som hedder Banned Island in India. Der skulle have været klips og fotos, der blev taget fra militærting og forsknings. Billeder, som der er blevet taget. Og I kan se, at de her billeder her, de her videoer her, det er folk, der render rundt i, altså i ingenting, og render rundt med spyd og sådan noget, som man gør, når man starter et game Rust ud, eller man starter et game Ark ud. Det er sindssygt. Den her ø, som sagt, den er simpelthen så farlig, fordi hvis du vælger at nærme dig den her ø her, i den her radius her, nu ved jeg ikke, om det er lige 5,6 km, det er måske lige i overkant. Vælger at nærme dig den ø her, så kan du blive skudt, bue og kaste spyd efter dig. Så er der mange ting, de kan gøre, hvis de kan udvikle alle mulige ting og sådan noget. Og de er ikke just interesseret i at simpelthen opsøge den her kontakt, som vi mennesker gerne vil have. Fordi vi mennesker vil jo rigtig gerne snuse. Hvis os mennesker, vi ikke var nysgerrige, så vil vi nok heller ikke sende ting ud i rummet. Vi er jo nysgerrige, vi vil gerne se, vi vil gerne snuse alt det der. Vi vil bare gerne blive der åbenbart. Flere folk er også blevet dræbt i at vokse op på den her ø her, og det er også det, der gør den så farlig. TV-hold faktisk kommer okay tæt på den her ø her. Man har valgt, om man vil tælle de her indbyggere her, men det har simpelthen været for svært og for risikabelt at komme helt ind til øen og stå og line dem op og stå og sige 1, 2, 3, og det har man droppet. Man anslår, der er, altså de her, de tal 15 mennesker, men man anslår, der er omkring 100-200 plus mennesker på den her ø her, kan der sagtens være. Og i 1975, der prøvede et stort medie, som vi kender det, som hedder National Geographics, og de valgte simpelthen at prøve at gå på øen og lave en dokumentar af det her. Men i frygt for at rafte alt det her, så må de simpelthen blive i deres båd, mens de filmede og sådan noget, men de måtte hurtigt opgive og sådan noget, efter at en fra deres crew mener, at det var, at han blev skudt i låret eller benet af flere pile. Og det her, det var noget, der skulle siges i dokumentaren, at det spiller ingen rolle, om du vender eller finde, eller om du er kommet her med vilje eller ved et uheld. Lokalbefolkningen vil møde dig med samme måde med pil og bue, lyder det i den her dokumentar, der skulle blive lavet. Men i 1991, simpelthen, det er nok det meste breakthrough, der har været på alt det her, der skulle der lykkes en mand at komme til den her ø her og give dem gaver i form af en kokosnød, som I kan se på det her billede her. Han følte sig stadig uvelkommen på den her ø her, og han vidste i hvert fald, at han ikke skulle være på øen længere tid ad gangen, så var det jo galt. Men han blev altid frarådet sine briller og sit tøj, har jeg været at læse, hver gang han var på den her ø her, af ham duden. Og deres sprog har man heller ikke helt kunne finde ud af. Altså man kan ikke finde ud af, hvilken sprog det var, de snakkede, når de var ude på øen, om de hovedet sådan kommunikerede måske på en anden måde, end vi gør. Men der var ikke noget sådan rigtigt sprog, som vi kender, så de har nok udviklet deres eget sprog på den her ø her. De lever videoer for 5.000 år siden. Men så har man manden her, snakker om som allerførste. Han blev simpelthen skudt, dræbt derude, og livet, som man fandt derude, eller man, der blev kigget igennem en kikkert fra en politi, militær, hvad man skal sige, blev kigget, og de her stammefolk, de stod rundt om det, man tror var livet af ham her manden her, vi snakker om allerførst. Og man har simpelthen valgt at afblæse missionen i at hente hans liv, fordi som sagt sagde han, jeg gad ikke dø på den her ø her, så, men vi skulle som sagt ikke være sure og blablabla. Først så planlagde man et hold, der skulle tage ind og få det her lige tilbage, men det har man simpelthen valgt at afblæse, fordi det simpelthen er for farligt. Og jeg tænker bare, hvor farligt kan det være. Man vil ikke tage ud på øen, hvis man kunne, så jo, så kunne man godt få øen, vinde øen, når man skal sige, fordi der har vi tingene til. For det første, så koster det sikkert tonsvis af penge at tage sådan en mission, lave sådan en mission, planlægge det, alt det, og så videre. Og så er der også Indian ting, så jeg ved ikke helt, hvor godt det er, men
det er så det er. Og for det andet, så vil man jo heller ikke skade det her, fordi på den anden side af mønten, så er det smukt, at folk de lever, som vi gjorde for rigtig mange år siden, som man kan virkelig se, selvom vi ikke har haft al det her teknologi i dag og så videre, så man det stadig kunne løbe rundt simpelthen. Og det synes jeg er faktisk lidt fedt at se. Så det er måske også en af grunde til, at man ikke bare har ryddet den ø her. Fordi jo, man kunne man sagtens have ryddet den ø her for skrald, hvis der var en vel. Men det var i hvert fald den her video her om det her folk her, et rigtig spændende folk. Den farligste ø i verden. Lige ved at vide, at den hedder så North Sentinel Island, og det er simpelthen den farligste ø i verden, den mest isolerede ø i verden. De spiser måske bare skildpadder, fisk, drikker vand, og så kom der en dude hen og gav dem kokos med gaver, og der fik stjålet hans briller og tøj. Og der er de mange folk, der døde på den ø her. Jeg synes, det er spændende at lave sådan en video her. Hvis I kunne lide, så meget gerne kan smide like den video, så kan en kommentar. Og så håber jeg, at I vil skrive idéer, I har dernede. Jeg ved godt, der er nogen, der har skrevet en video om 6ix9ine, men når jeg er inde og læse på det, jeg kan ikke rigtig finde noget rigtige kilder, som jeg kan bruge til at lave en video om 6ix9ine. Så hvis du har noget liggende, hvis du ved, der er artikler og bla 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 om 6ix9ine med hans fængselsstraf osv., som folk snakker om, så er det ikke at linke det i jeres egen kommentar. I kan skrive et emne, og så kan I linke en artikel med 6ix9ine, hvis det er, at du har en artikel, som der er 100% legit, der kommer fra et sted her, hvor det passer. Så kan du linke den sammen med din kommentar, og så kan jeg tjekke op på det. Tak fordi I gør os med, og vi ses bare i næste video, der kommer op på min kanal.